Hej, jeg hedder Michael Valgren, og jeg har lige kørt 170 på min cykel, og det er jo noget, jeg lever af, og det er jeg jo super glad for. Men der er rigtig mange, der har gigt, og som slet ikke kan køre på cykel. Så du kan melde dig til som hjælperytter og gøre en forskel og hjælpe unge med at komme ud på cyklen og samtidig selv få noget træning og opleve det danske landskab. Så meld dig til og gør en god tjeneste for folk med gigt.